Goddag. Goddag. Jakob B. Du er blevet udvalgt til at repræsentere patruljen, der skal på korpslejren. Sige 2010. Påtager du dig opgaven? Yes. Hvad skal jeg? Du skal bare være dig selv. Du er meget ind til elektronik, og det er lige noget, vi har brug for. Det lyder fedt. Jeg er på. Tak. Syl! Syl! Ja? Du er blevet udvalgt til at deltage i vores næste korpslejr. Sige 2010. Hvad er det? Det er en stor lejr, hvor vi skal bevæge os rundt i naturen. Derfor har vi tænkt, at vi er på dig. Jeg kommer. Jamen, det er lækkert det her hjemmelavet creme. Ej, det er så dejligt det her. Det her creme her. Det er noget, jeg selv har lavet. Det er lækkert. Ej, hvem er det? Frans Hermansen. Ja, det er mig. Du er blevet udvalgt til at deltage på den store korpslejr. Sige 2010. Nej, er det rigtigt? Ej, det har jeg altså ventet på i lang tid, det der. Kan man få et varmt bad derovre? Man kan få masser af varme bad. Netop derfor er udvalgt for højne standarder. Nej! For alle lejrens spejdere. Lonnie! Lonnie! Ja, for helvede. Hvad fanden er der galt med dig, mand? Hvad sker der herude? Jeg snakker ordentligt. Du er blevet udvalgt. Du skal med på næste korpslejr. Sige 2010. Jamen. Er du klar? Ja, ja. Er du klar? Ja, Godt at høre, for vi kræver skarp og hård disciplin. Er du klar på det? Selvfølgelig. Biver, du er blevet specielt udvalgt til at tage på korpslejren Sige 2010. Påtager du den udfordring? Jeg skal have et svar nu. Ja, det gør jeg. Er du klar over, hvad det går ud på? Nej. Det tror jeg ikke, det går. Det er sundt for hunden. Jamen, skal du godt se, nu laver jeg lige en blanding. Dags. Hun er så pisse sur, mand. Hej, Ej. jeg hedder jo som sagt Lonnie. Hej Jakob B. Tak, Lonnie. Hej Birger. Hej. Goddag. Hej Frans. Hej Sil. Velkommen. Som sagt, så har jeg noget med fra korpset af, angående vores korpslejr C2010, som vi er blevet indkaldt til. Og det omhandler en hel masse ting, som jeg har tænkt mig. Frans, kan du lige prøve at... Jeg prøver bare lige. Nej, Frans, du ikke. Og jeg har så tænkt mig, at jeg lige vil vise jer et par ting heroppe på tavlen. Hallo, gider I prøve at deltage en gang her? Det jeg har tænkt mig at skrive for jer, det er C 20. Frans, skal du lige prøve at være stille en gang? Det er bare sådan, der er bare sådan vildt flot. Nej, Frans, hold nu op for fanden. Ikke? Hør nu efter jer. C2010, som står for Scout, Explore, Event. Frans, det er ikke noget, der hedder. Sil, giver du godt lige at sætte dig tilbage på din plads? Men selvfølgelig, drenge, det var så det der skulle ske i dag, og det var, hvad jeg vil fortælle om korpslejren. Så har jeg et par brochurer her, I kan tage med hjem og kigge lidt på. Og sådan der. Og så starter vi på aktiviteterne næste. Ja, BO så. Jeg kan